Noget af den indsigt. Fordi nu ved jeg, hvad vi skal gøre for de ledige. Jeg prøver at se, den fisk der, du vil give til de fattige. Det der, det virker ikke. Det virker ikke. Vi skal tænke anderledes. Jeg har en vision nu for det her jobcenter. For alle jobcenter. Ikke mere med at give en fisk til en fattig mand, og så få det han med den dag til at tage den sidste fisk fra den fattige. Og så æder han hvad som helst. For nu har han virkelig brug for noget at spise. Du skulle se dem op, der tog de kurser fra dem. Guys, ikke alligevel. Og det er der, vi kan arbejde. Det er det hedder non-stop job. Det er det nye. Non-stop job. Det er der, vi skal hen. Det er ikke at give noget til de ledige. Det er at tage noget fra dem. Angsten, Camilla. Angsten for at miste sit arbejde. Angsten for ikke at få flere fisk. Det vil sige, at du bygger hele kurset på angst. Vi giver dem noget, og så tager vi det fra dem. Hvis du ikke ved, hvad du har, og hvornår du får noget igen, så er du vågen. Jeg skal lige være helt klar på den der. Altså, kurser går ud på, at du tilbyder dem nogle kurser, og så tager du kurserne frem. Så tager du hele året med. Og det skulle så motivere dem til... Giv dem angst, og dermed motivere dem til at gå ud. Er det ikke så enkelt, at det smukt er altid angst, der driver os? Angsten for ikke at blive elsket, Camilla. Ja, hvis hele det her jobcenter, det emmer af angst. Det er sgu rigtig godt. Vi gør de ledige bange. Vi får dem til at vågne om natten og skrige. Min dagpenge, så er de væk. Du har ikke nogen kammerat. Hvad skal jeg gøre? Kom, gå ud og find et arbejde. Så vil jeg gerne. Det er ikke dårligt, det der, ja. Det må jeg sige. Det er sgu godt tænkt, det der. Det er det, vi gør ved alle de ledige. Vi får problemer. Ja, Anders. Hvis ikke man er med til at tænke ud af boksen, så er der masser af problemer. Det der er ude af boksen. Det kører vi fra på mandag af, ja. Er det rigtigt? Det er det, vi gør. Ja, vidste. Det kommer for dig, Camilla.